Det her, det er Cubic EcoMoves elbil, og det, der er kendetegnende ved den, det er, at den ikke fylder så meget i trafikken og på parkeringspladsen. Den er en lille bitte smule større end Smart, men til gengæld så er der god plads inde i den. Cubic er en rigtig bybil. Den passer godt ind i byen. Den er hurtig op i acceleration efter lyskryds osv. Tophastigheden på den er ca. 120 km i timen, og den kører fra 0 til 100 på en 14 sekunder cirka. Den bygger på en speciel teknologi, som EcoMove har udviklet, hvor motorerne sidder i hjulene. Så er bilen opbygget i letvægtsmaterialer, og det gør vi simpelthen for at give elbilen så lang en rækkevidde som overhovedet muligt. Lettere vægt, mindre energiforbrug. En af de ting, som vi nyder godt af at være sammen med Enseo, det er netværket omkring Enseo og de datterselskaber, klosterselskaber, klyngeselskaber, som Enseo har stiftet undervejs. EcoMove har jo været i gang siden 2009, og vi blev oprindeligt stiftet sammen med Enseo, som gik ind med kapital fra starten af. Horsens og Hedensted Kommune bestilt, Københavns Kommune bestilt, og senest Odder Kommune har reserveret nogle stykker. Og vi mærker også en del stigning i reservationer fra udenlandske kunder, og det synes vi jo er et fantastisk godt tegn.